har lejet en bil fra byens biludlejning, der ligger nede i Bådhavnsgade. Og det er en Kia Picanto. Sød, lille, lækker bil. Lad det køre så stærkt. Det er de første uge, hvor vi er 130 km/t. Ja, der findes mange folk på vejene her i Danmark, der desværre ikke kører efter reglerne. Og det kan medføre ulykker. Smart.
Mest her på Sjælland. Jeg har tre norske skovkatte. To i hvid og en i rød blåstab. Og de to hvide hedder Molly og Elvira. Og den røde hedder Rosita. Det er mine tre smukke tøser.
turisme i Haslev. Og Haslev? Ja. Det var mig. Nå. Og mod drikke og gav med bilen. Der sker ikke ret meget her. Det er sjovt. T.N. Kørsel. Tur Kørsel. Man gik lige stå. Præstevinget. Syv. Ja, nu er det jo skidesmart, fordi nu har det været sådan, at jeg har gået død til. Ja. Skal jeg tage den ind på min telefon? Jo, der er lidt, hvor man fandt den. Det er der her hænderne, ikke? Fordi det var noget med, der var det der sted, hvor vi var ved at køre ind først. Jo. Så. Jeg tror, det var det der lige omkring det der hjørne eller andet. Ja. Det der, vi skal ind i sådan en Madonna. Ja, det der egentlig skal. Ja. Ah, vi klarer det! Ja. Så er vi hos min veninde, og jeg vil stoppe. Ha' en rigtig, rigtig god dag. Hej! Så bliver det